Ej, tag det, min ven. Vi skal danse, vi skal have det. My man. Sjov. My man. Du skal have et kram. Hvad er dit bedste tip til en god hud? Du er jo guruen. Altså, jeg må nok sige, at din hud ser så fantastisk godt ud, min ven. Men en dejlig skrubbecreme fra Ole Henriksen, som Justin Timberlake er vild med, som Mark Wahlberg. Og ved du, at Justin ikke? Han er bare fantastisk. Ja. Så altså, Tony, jeg er ikke i tvivl om, at du finder den her dejlige kvinde. Jeg er ikke i tvivl om det. Altså, man skal bare aldrig give op. Altså, som med os alle, ikke? Nogle gange får man lidt modgang, men i det lange løb, så scorer du. Altså, du ser jo hot ud, må jeg nok sige. Tak skal du have. Hot. Så Tony, en anden ting er også, det er så vigtigt for os mennesker, at vi skal gøre mindst en god gerning hver dag for vores medmennesker. Og vi skal altid gøre det af et oprigtigt hjerte. Det er det, der tæller. Vi er her i verden for egentlig bare at skabe kærlighed og velvære og lykke. I love it.